Trine? Wallah, jeg svæver. Jeg har Trine, og snart har jeg også Jonas. Hvis jeg ikke får lov til at snakke med Mogens, så svæver jeg. Så får det konsekvenser for Trine. For Trine? Ja, og Jonas. Ja. Jeg svæver, du ved godt, hvem det er. Jeg svæver, du godt ved, hvem det er. Jo. Jeg vil bare gerne snakke med Mogens. Jeg har Jonas Jørgensen. Jeg har ham. Jeg har Jonas Jørgensen, Gittes søn. Og jeg sværger, det får konsekvenser for ham, hvis jeg ikke får lov til at snakke med Mogens nu. Det får konsekvenser, hvis jeg ikke får lov til at snakke med Mogens. Hvad har det med Jonas at gøre? Jeg har ham. Helt blank Cobra. Vi har Jonas. Jeg sværger, at det får konsekvenser for Jonas, hvis jeg ikke får lov til at snakke med Mogens nu. Black Cobra, hvad har det med det at gøre? Jeg er sammen med helt Black Cobra nu. Jeg sværger. Vi kan godt være onde ved Jonas, hvis det skal være sådan. Hvorfor? Fordi jeg skal snakke med Mogens. Om hvad? Om Sissel. Hvem er det? Du ved godt, hvem Sissel er. Nej. Det er hende, som han er sammen med hver dag og gennemknipper. Sværger. Jamen, hvad har det med Jonas og Sissel eller Signe, eller hvem du siger det? Jeg har Jonas, fordi jeg skal snakke med Mogens. Og jeg sværger, at jeg har Jonas, og jeg kan godt skyde ham i benet, eller skyde ham ned, hvis det skal være på den måde. Vi har kniver, vi har pistoler. Sværger. Må jeg snakke med Jonas? Nej. Hvorfor ikke? Ikke. Han er i et andet rum. Hvad siger du? Han er i et andet rum. Du kan ikke få lov til at snakke med ham. Jamen, hvorfor er Jonas med dig? Det er det, jeg godt kunne tænke mig at vide. Fordi vi har taget ham som gidsel, så hvis vi ikke kan få lov til at snakke med Mogens, så sværger jeg. Så gør vi noget ved ham, som du ikke vil have skal ske. Jonas som gidsel? Ja. Fordi du vil snakke med Mogens? Ja. Om hvad? Om Sissel. Sissel, han kender ikke Sissel. Jeg sværger jo, han gør. Det er da klart, at han ikke vil fortælle det til dig. Hvorfor? Hvad tror du, mand? Han render rundt og gennemknipper hende. Hvad siger du? Han render rundt og gennemknipper Sissel. Hvorfor han gør ej? Det gør han da i hvert fald. Jeg ved ikke, hvem Sissel er. Det er da noget, han siger, mand. Selvfølgelig ved han, hvem Sissel er. Hallo? Hvad ved du, mand? Jamen, hvad er det her for noget? Hvad siger du? Hvad er det her for noget? Hvad er det for noget?